det er, at man kommer direkte til finalen i Odense. Man får også hotelophold, og ens film bliver vist der for en masse mennesker i Odense. Og man vinder også at komme med på The Next Film Camp, som foregår fra tirsdag til søndag, hvor man er med til en masse workshops og møder en masse andre talentfulde unge filmskabere. Også nogen fra udlandet. Der kommer 20 fra udlandet, som også har været film, og 20 fra Danmark. Ja, så det er jo spændende, hvem der vinder. Og hende, der får også lov til at uddele prisen lige om ganske få øjeblikke, hvis du tager over til Naja. Jeg ved, hun står med kuverten, der er den mest spændende her på scenen lige nu. De nominerede er Tro, Håb og Ingenting, Magic, Det Nøgne Menneske, Alting Ligner Glas, Der Knaser, Wings for Sally, På Kanten, Trance og Det Går Ned. Og Ida, vil du komme herind i lyskarlen til mig? Og vinderen for The Next Young Award er Magic. Hey.